Ja, og det var demobåndet fra DJ en lind vaden rundt i andre folks afføring, og det var sådan set alt, hvad det kunne blive til på Dinglebærens Rap Show den her uge. Hygge møgspredet. Dit pikhoved lige med fandme røgen kebab. Ja, Dinglebærne var det, og det er super duper lækre Rap Show. Okay, og vi fortsætter med Melodi Grand Prix. Okay, og dagens Melodi Grand Prix tilbud til jer i dag, det er Tom Sædbakke og Janette Haik. Jeg går rundt og taber mine lemmer, sådan hister her. Jeg har en sygdom, som lægerne ikke kan kurere. Jeg ser, her ligger dine tænder, og her er en af dine hænder. Det kan der ikke blive ved, så hvad gør du nu? Der skiller overalt på min døde hud. Jeg kaster op, og jeg har cancer. Hvorfor kringer tager man ud, Mens de andre bare danser. mit skridt det er bisk og dybt. Men det er nu ikke noget særligt. Mit blod er ikke længere rødt. Nu er det start med at være besværligt. Sværligt. Sværligt. La la. Føj for sandet, og okay! Okay, og husk din DJ i et endeløst vakuum af afføring er Erik Gert. Og her er der mere Melodi Grand Prix. Okay, og det er sanglærkeren featuring Bennett Daggert og nummer, som hedder Må vi se. Take it away, Bennett. Jeg tror, det kører. Jeg har en sygdom i min blæ. Må vi se, må vi se, må vi se. Åbn kun munden og bed, så kommer lorten på en ske. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Jeg har en andens lort på maven. Må vi agen, må vi agen, må vi agen. I kan tage den med ud i haven, sagde damen knaven. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mit røvhul er helt grøn af fugt. Må vi lugt, må vi lugt, må vi lugt. Det er et syn, der ikke er særlig smukt. Man kan sige, at det er blevet meget brugt. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Min afføring lugter rigtig råden. Må vi pløjen, må vi pløjen, må vi pløjen. I kafeteriet fra Æbeltoft til Øjen, der serverer jeg den lortebrun og løgn. Ah yeah. La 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 la. La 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 la. La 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 la
Et gal i nærmest fremtid bliver hjemmeside update snart. På hjemmeside drabet www.styrt.com insert net.